Hvad så sammen, og velkommen til den her video her. Jeg har pakket bilen med lidt af hvert. Jeg har en Vogel TV-arm, og jeg har også en endnu større end lige nedenunder. Og så har vi en kasse fyldt med netværksudstyr. Så, og det er fordi, at lejligheden den er så småt ved at være færdig. Og i dag tænkte jeg, at projektet det skulle være, at vi skal sætte internet op i lejligheden. Vi skal få hængt nogle TV op. Jeg har også fået lov til at låne en trailer ud i Elgiganten. Få lov til, det lyder så VIP-agtigt. Jeg har lejet en trailer. Så den kan jeg hente ud ved Elgiganten, og så skal vi have flyttet mine to store TV op i lejligheden også. Og så få sat det op. Og så ja, må vi ellers lige se, hvad vi når i dag. Men I kan også lige få lov til at se lejligheden i dag, for den er blevet mega spitzen klasse. Der mangler lige det sidste touch for maleren af, og så er den færdig. Men følg med i den video her, og så se, hvad vi kommer til at lave. Vi står lige nu i gang. Den dør her, den har jeg vist jer før, men badeværelset derinde, det har I formentlig set. Der er blevet hængt spejl op. Mega cool. Kan man, er der sådan nogle hylder? Spejl på indersiden er også mega lækkert. Knap der. Strøm her. Mega genialt, så gåsøjne. Det er lidt badeværelse. Mega lækkert spejl. Fås i baghavs. Fås ikke så meget faktisk. Vi har set det hele herinde forhåbentlig. Så har I værelsen her. I ser, der er lige nogle enkelte små pletspartler, der, men det er jo lige for at lappe det sidste, som manden skal lave. Det er Valders værelse, det her. Så vi vil ikke have flyttet ind lige nu, fordi at, det er altså alt for langt til det her. Der har vi gang her, der har lavet spots, det ser bare pænt ud nu. Der har vi stuen her, som er malet mega flot og så videre. Og så har vi selvfølgelig gamerummet, som har fået lavet spots. Jeg ved ikke, om man lige kan tænde den engang. Og jo, det ser bare ordentligt ud. Især når det er aften engang, så ser det vildt lækkert ud her. Men vi har fået tingene op. Vi har fået en, I kan også høre akustikken herinde, den er meget bedre end de andre rum. Det der, det er det til det store 65 tommer, jeg har fået LG. Og så har vi den lille Vogel der til, til værelsen herinde. Det er fordi, jeg skulle nemlig have en kommode. Så skal jeg have en kommode her. Jeg ved ikke, hvor bred den skal være, men næsten så bred som muligt næsten. Og så skal jeg have TV her, så det vil med at sætte sådan her oppe af. Det passer lige med, at det kan være 55 tommer der. Og så skal vi have seng her, så det bliver mega lækkert. Okay, der kommer selvfølgelig gulvtæppe på der. Og det gør der også her, men det får I nok se i en senere video. Men ja, som sagt, det vi skal finde ud af i dag, det er at få lavet det internet herovre. Vi har en ekstrem gammel fiberkasse her, som der var i lejligheden, da jeg købte den. Og jeg kan ikke få lov til at skifte den ud. Jeg har spurgt sådan en fastbeat og whatever udbyder. Hvis den virker, jamen så er det bare, så skal den bare levere fiber. Så det er ikke fordi den skal så meget. Så den leverer fiber ud af, eller den leverer internet ud af LAN udgangen og så videre. Og så kan den også levere TV og sådan noget der. Men det skal den selvfølgelig ikke. Og så har vi her, det er alle Ethernet-stikken her. I kan simpelthen se, der er en hernede, der bliver den leveret til. Jeg ved faktisk, hvorfor vi har aldrig placeret den så tæt på, det giver ingen mening. Men så også herovre, hvor TV'et skal være for eksempel. Så er der Ethernet over TV'et og Playstation og så videre, du skal stå herovre. Og så er der Ethernet herovre til mit eget setup og så videre, som du skal stå herovre. Så det er mega smart. Og så de andre rum, de har også cirka 2 internetudgange hver. I forhold til, hvad man har vendt, man gerne vil indramme det, der er derovre eller derovre. Men vi tænker bare at komme i gang med det der internet der, og så lige få pillet lidt ved det, fordi så snart vi har wifi i biksen her, så kan vi få sat Philips Hue, i hvert fald få indstillet dem en gang, og så, ja for det er Philips Hue det hele også, og så få sat min ringklokke op. Det bliver godt, lad os lige komme i gang med det. Men det vi har købt, det ved jeg bare ikke lige, om jeg har fået fortalt. Så jeg har købt en internet switch fra en Netgear A, det er bare en helt standard unmanaged switch. Så har vi 2 access points her, hvilket er totalt overkill for min lejlighed af 113 kvadratmeter. Og det her, det er long range access points fra Ubiquiti Unify. De er op til 183 meter. Så jeg kan næsten stå helt over på broen i Aalborg og så have internet. Og så har vi den her. Det er fordi, at et access point, den sender bare forbindelsen videre. Så i teorien, hvis du har et rigtig stort hus, jamen så kan du bare have en hel masse af dem her. Det er også dem, I har på jeres skole osv. Og sådan noget, hvor der står Cisco på. Så har man bare en masse af dem her, fordi så leverer den samme forbindelse ud, men ligesom forstærker signalet-agtigt. Den her til gengæld, det er selve routeren. Det er den, der fordeler IP og laver alt muligt spændende. Jeg fik anbefalet den her, den er rimelig dyr, men jeg har ikke lige helt styr på, hvad det er, den gør ekstra. Men der er vist et eller andet med, fordi at man kunne købe sådan en lille en, der koster 500, der egentlig kan det samme. Men den her, den er altså all in one, så den har nogle flere forskellige funktioner inden for netværk og sådan der. Der er nok nogle netværksfolk, der kan forklare, hvad den her den gør. Den skulle jo vist være rimelig lækker up to date. Også fordi det er en lidt mere simpel version, fordi du kan få en anden Dream Machine, som har PoE, som er det her, hvor den kan sende strøm igennem. Den har de også, men det er sådan en kæmpe switch, ligesom den der Netgear der, så den er ikke særlig pæn. Og til jer, der nysger, jeg får selvfølgelig 1000 i bæksen her. Plug in Ethernet kabel, plug your modem into the port. Jeg elsker, når sådan noget udstyr her, det bare har sådan nogle lækre apps. Jeg skal lige teste internetspeed en gang. Det er sgu da meget cool, at I laver sådan en intern en. Internet provider Fastspeed AS. Og det er vel bare fordi, det er Wi-Fi 5, ja. Den ikke kan komme højere. Den er også tæt på, den er oppe 950 nogle gange. Så det er... Der er altså bare... Der er kød på. Jeg tror, hvis man har den på Ethernet, så har den jo 1000. Alright. Så er boksen sat op, og vi tester en gang. 12 millisekunders delay, og så er der også bare op på... Ej, Fastspeed, den kan så kun køre 400. Eller speedtest hedder det. Men det er lige før, jeg tror faktisk, at den her i sig selv, den sagtens kan overleve uden de andre. Nu kan man så ikke helt teste det her, fordi man har stadig kun 300, men jeg tror, hvis man går ind i de andre rum, så får man nok samme forbindelse. Skal jeg prøve det? Hvad tror du, der er længst væk? Der er jo flest mure imellem, så skulle man lige ud på badeværelset. Det er nok der, man får mindst. Ej, det kan man bare se, det bliver lidt tungere. Så tungere den lidt.
Men det er ikke fordi, man har brug for at sidde og downloade 4K Viaplay ude på toilettet. Det er hurtigt nok til det meste, man skal med. Ja, ja. Jeg tror ikke, det er så meget. Jo, vi kan faktisk godt begynde at sætte wifi eller internettingene op. Vi har jo en hel kasse her. Den er ikke, om jeg har vist. Vi har den her. Ringklokke til udenfor, så når jeg får post, så kan de ringe på, og så kan jeg få sådan, så kan jeg også kommunikere til dem. Så hvis jeg kan hjemse, jeg bare stille den ud foran eller et eller andet. Så har vi sensor. Den skal gerne stå ude i gangen. Vi har faktisk et par stykker af den, tror jeg. Jo, vi har 2 sensorer. Så skulle gerne være en ude i gangen og se ind på toilettet, fordi så kan Philips Hue bare reagere, når man går derind. Og så har vi en til gamerummet, kontakten, en til soveværelse, og så en til, der er en til gangen. Det er faktisk lige før, vi skal have en mere måske. Det må jeg lige finde ud af. Og så har vi selvfølgelig den her Ethernet-kasse her engang. Eller den her bridge her, de skal være connectet til. Men ja, vi skal ud i Bauhaus engang for at købe en lille reol til internettet derovre, så vi kan få mountet derop, så det ser pænt ud. Så, men lad os komme ud mod Sydsyd af, og så få kigget på en opvaskemaskine. Sådan der. Vi skal have sådan en 2-1, for der er ikke rigtig plads til det andet. De her lamper her, dem får vi også sat op senere, men det er til udenfor, så vi har nogle terrasselamper også. Så, men lad os få sat alt det op i dag. Jeg tænker, at vi har god tid, og tænker næsten bare at droppe streamen af, og så bare få sat alt det op. Det kunne være godt. Let's get to it. Nå, vi har lige været i Bauhaus en gang, og så har vi købt skrivebordsbordplade her. Meget fint, 2 meter bred, 80 dybden. Jeg tror, den er meget god til det nye skrivebord. Den skal vi måske lige have en gang lak eller olie, eller sådan, den bliver sådan helt ubehandlet. Så har vi købt nogle kabelbakker til, når der skal føres internet op langs væggen osv. De er rigtig gode at have, og der er selvklippet tape på, så det er mega lækkert. Så har vi købt et beslag til TV'et, der skal hænge lavt ind i gamerummet, og så har jeg købt lidt til mit soveværelse. Så har vi også lidt selvklippet tape, og vi har nogle ravplugs og skruer, det er altid godt at have. Og så fik vi købt en hylde, som egentlig passer meget fint i længden og bredden og sådan der. Så det er så til internettet og sådan der, derovre i hjørnet. Så er det ikke bare med lige at sætte det ind i gang. Vi skal have det op i lejligheden. Og så og ja, vi har også været en tur i weekenden, så vi skal til Hjørring nu for at hente en tørretumler, som de ikke havde i Aalborg. Og så henter vi muligvis også et køleskab der. Så vi skal godt nok lidt rundt omkring i landet i dag. Så der bliver kørt et kilometer. Vi har forhandlet den der, men vi har sgu ikke noget køleskab oppe i Hjørring. Også fordi vi fandt ud af, at mit køleskab det er 46,5 bredt, og normalt er sådan standardmål sådan noget 59-60. Så jeg mangler lige et par centimeter, det sagde han også i går. Men så tænker vi, at fordi der er sådan nogle skabssider inde i, der er køleskabet sidder nu, så vil vi lige hjem og undersøge, om vi lige kan hive dem ud. Og så, men uanset hvad, så skal vi lige sætte den der op, og så sætte den op. Men vi skal lige have en sækkevogn hjemme ved far Claus. Hej, velkommen til endnu en dag. Ej, det er ikke, vi er stadig samme dag. Vi har fået, jeg sveder så meget. Vi har fået den der motherfucker ind, og vi var faktisk lidt tvivl, om du kunne komme ind her. Vi er nødt til at have skruet døren af, for at få den. Men nu er den ind. Mega lækkert. Og fordi klokken er 20, og vi ikke må bruge efter det, så er vi i gang med at vi har fået det til det deroppe. Byen Boys byggefirma er tilbage. Selvfølgelig. Vi gik ind på hjemmesiden godt nok, men Køb for helvede, køb nu! Yes! Så er Fred en gang med manualen, det er han vores jurist. Så ser han, der er nogle... Jamen, den får fjernsynet til at hænge på væggen, og så kan det dreje, og så kan det... Og af juridiske årsager, så er det fuldstændig... Ja, jeg skal faktisk skrive med alle ansvar. Men så faktisk skrive med alle ansvar, fordi det hænger på væggen, og ikke på gulvet. Det var nok hårdt. Men ved du hvad, vi har fået spisebordstolen heroppe. Mega lækkert. Det er sådan nogle mega billige veluer, nogle. Kost 600 kroner stykket. Men det der med dem, det er, at de har en ret... De har sådan mega tyk fødder, men de er sådan... De er ikke små og smalle, og det er jo sådan, at når du sætter dig på en stol, så du vejer 60 kilo, jamen så bliver der jo fordelt 15 kilo sådan cirka ud på hver fod, afhængig af om du lænder frem og tilbage eller whatever. I forstår pointen. Men hvis du har en meget lille overflade, så er der jo mere tryk på den lille overflade, så desto større overflade benet har, desto mindre ridser og sådan huller, hvad det kunne lave i gulvet. Så det er lidt derfor, vi valgte det. Er det fordi, du kalder mig tyk eller hvad? Ja, og så til det der. Fint TV. Nemt at løft. Meget nemt at løft. Meget nemt at løft. Og spejl bagpå. Mere smart. Så ja. Men der skal lige gulvtæt på herinde også. Men i teori, ja, nu skal vi lige tænke, hvad skal vi? Vi skal faktisk lige ud og aflevere traileren en gang, og så skal vi tilbage her, og så skal vi lige sætte nogle ting op. Jeg tror blandt andet noget Philips Hue og sådan noget der, så lad os gøre det. Men jeg tænker egentlig også at slutte videoen her i dag, fordi der er mange andre ting, der også skal laves. Men jeg vil godt have den her video ud så hurtigt som muligt, også fordi så går der ikke sådan 2 uger, før den her video kommer op. Men ja, når jeg kommer tilbage, så skal vi lige sætte Philips Hue op, tænker jeg. Så er vi kommet tilbage, vi har aflevet traileren, og jeg tænker, at det vi lige skal have gjort, det er, at vi skal sætte sensoren op her. Og så har jeg også den her Philips Hue Bridge, vi også lige skal sætte op, for alt det her, det virker jo. Så lad os komme i gang med det. Så er vi i gang med konfereren og Philips Hue. Vi har allerede konfereret ud i gang. Og vi er lige i gang med at lave rækkesystem, det er fordi computeren skal stå dernede. Og så er det sådan række 1, række 2, række 3, række 4. Fordi så kan man ligesom lave sådan en dybde i farverne, når jeg streamer. Så ser det mega godt ud her, når vi har fået sat alt Philips Hue op, så det er sat op. Men de der sensorer der, dem venter vi lidt mere at få sat op, fordi at de skal skrues ind i væggen, og vi må ikke lige sidde og skrue nu på den her tid døgnet. Og så herinde har vi også fået indstillet alt det, vi skulle. Og ja, så vil jeg også lige få rullet lidt op og sådan noget der. Så internettet, det spiller nu. Vi skal bare lige have sat noget de her
access points op. Det er de her små skiver her, man sætter op i loftet, og så får de strømmen via internetporten her. Så skal lige sættes op. Det jeg har gjort nu, det er, at jeg har bestilt en kabelboks, som der kan skjule til en kabelskjuleboks. Til her, når man lige kan tape under, så har jeg egentlig valgt at glemme at bestille en stikdus. Men den kan bare køre til Hansen eller whatever hent. Så jeg skal lige have en stikdås, der passer med alle de stik, der skal bruges i. Og så har jeg bestilt en hel masse Ethernet-kabler, sådan nogle på små 15 cm og sådan der. Fordi så kan de lige præcis gå herfra og så hernede i, så de sidder sådan rimelig stramme, for der skal helst ikke være for meget kabel, nu kan jeg se. Vi har sådan nogle kæmpe lange kabler der sådan er alt for lange egentlig, hvad de behøver. Men ja, sådan en lille Ethernet-corner her, internet-corner. Jeg kunne ikke godt tænke mig at få det rammet ind, men jeg har ikke lige nogen idé til, hvordan fanden jeg skulle det. Jeg vil gerne have et rack med, hvor den her boksen sidder helt stram op ad muren der. Og den her, den sidder på en, så det er sådan to mure, der sådan der sidder op af. Så skulle man jo kun have noget på toppen, siden og i bunden, og sådan en låge selvfølgelig, men det er der bare ikke nogen steder, man kan få. Og det er heller ikke til, at man sådan kan skille tingene af og så lidt sammen på den måde. Så men ja, det skal nok blive fint. Jeg overvejer også at sætte en bar her, men jeg tror, det bliver fint nok, at det bliver sådan en lille hjørne med det der. Man skal bare lige få skjult kablerne en gang, fordi man kommer ikke til at se det, der er herunder alligevel. Så ja, det var egentlig det for den video her, hvor vi sidder og bygger på lejligheden. Husk nu at følge med i de kommende videoer af lejligheden, hvor der er vi i gang med at bygge den, fordi at den vil være færdig. Og vi skal have sat møbler ind, vi skal sætte ting op. Jeg har også et kæmpe skilt fra Monster her, som jeg skal sætte op på væggen der. Plan. Og fuck, jeg glæder mig til det her, mand. Ikke, altså, prøv lige det rum her, ikke også? Det bliver next big streaming thing. Så vi lukker og slukker for i dag. Skal vi lige game room? Men du er det for den vlog her. Følg med i de næste vlogs, hvor der er, vi laver på lejligheden, mand. Altså, tusind tak, fordi I så med en video. Husk nu at subscribe, husk nu at like, og tjek mit merch ud inde på tekstop.dk. Peace out.